Vi kører. Yes. Jeg er journalist og forfatter. Jeg har skrevet en række bøger om især kulturhistorie i Danmark. Jeg har arbejdet på det nationale danske dagblad Politiken i 10 år, og nu skal jeg til at lave et nyt kulturprogram på den landsdækkende kanal TV2 News. Hvilket sprog taler du? Jeg taler dansk, fransk og engelsk flydende, og så taler jeg til husbehov svensk og norsk. Jeg vil sige, at jeg forstår svensk og norsk. Jeg forstår lidt spansk og italiensk, men det er dansk, engelsk og fransk, jeg holder mig til, når det skal give mening. Hvordan ser du, at din flersprogethed kommer dig til gode i dit arbejde? Jamen, det at jeg er halvt fransk og taler flydende fransk, har jo gjort en utrolig stor ting for min karriere i Danmark, fordi der ikke er så mange danskere, der taler flydende fransk. I det øjeblik, jeg i virkeligheden trådte ud på arbejdsmarkedet som journalist, har jeg haft sproglig adgang til så forskellige områder som Nordafrika og store dele af Centraleuropa. Haiti har jeg kunnet arbejde i. Så det er selvfølgelig først og fremmest betydet, at jeg har fået lov til at opleve store dele af verden og skrive reportager fra Schweiz til Haiti og Nordafrika. Er der noget på det ene sprog, som du synes, du bedre kan formulere og udtrykke end på et andet sprog? Ja, jeg synes faktisk, at fransk er et fantastisk godt sprog til at være høflig på. Der kan man nemmere gå ind og justere sine høflighedsgrader, alt efter om det er en minister eller en ældre dame i bussen eller en kilde, man skal interviewe. Og jeg kan godt lide, at der er så mange muligheder for forskellige kommunikationsniveauer på fransk. Det synes jeg måske er lidt svært på dansk. Hvordan synes du, man skal håndtere flersprogethed eller det at lære sprog uddannelsesmæssigt? Altså min personlige overbevisning er, at sprogene de skal ind så tidligt som overhovedet muligt. Men jeg gik på en ret international skole, så vi var alle sammen vokset op med 2 eller 3 sprog. Og det kom simpelthen fuldstændig naturligt ind, og jeg ævlede løs allerede da jeg var 5 år gammel, så det har ikke forsinket min sproglige udvikling, at jeg voksede op med flere sprog. Så hvis jeg fik lov til at bestemme, så ville jeg sige, at dansk selvfølgelig, engelsk, men også næste fremmedsprog allerede fra 1. klasse i skolerne. Nogle episoder, hvor du kommer til at oversætte fra det ene sprog til det andet, så det ikke giver mening. Altså for eksempel du siger, at du bruger det høflige, så hvis nu du bruger det høflige franske over for det danske, kan det så ske, at det lige pludselig ikke giver mening på dansk? Jeg kan sagtens komme til at rode mig ud i sådan nogle rigtig mærkværdige sproglige konstruktioner, især når jeg lige har været på ferie i Frankrig, f.eks. nede hos min familie, hvor jeg kommer med det danske i bagagen, så går der lige et par dage, før jeg har tunet mig ind. Og når jeg så som nu lige kommer hjem fra en måned i Frankrig, så kommer jeg også til at kalde indsprøjtninger for pikyre og japaner for japoneser, og for jeg synes egentlig, det lyder dansk. Så går der lige et par dage, før jeg er tilbage og taler rent dansk igen. Nu skal vi prøve at få dig til at tale dine andre sprog. Ja. Man kan sige, at jeg elsker sprog. Hvordan siger man det på fransk? J'aime les langues. Har du ellers nogle tanker omkring flersprogethed? Og jeg tror jo rigtig tit, at det i virkeligheden er uvidenhed, som ligger til grund for mange af de kæmpe konflikter, der findes i dag. Og jeg siger ikke nødvendigvis, at sprog er vejen frem til fred i verden, men jeg tror, det er en brosten på den vej. Jeg synes, at flersprogethed er utrolig vigtig, ikke bare fordi vi nemmere kan tage på ferie, eller hvis man er dobbelt statsborger, nemmere kan tage hjem og besøge sin familie og have en nær familierelation. Det betyder også meget. Men på den store bane synes jeg, at det at være flersproget har en kæmpe stor betydning i forhold til, at man faktisk forstår, hvorfor andre mennesker i andre kulturer handler og agerer, som de gør. Kan du sige det med fransk måske? Det tror jeg er rigtig godt. Ja, det kan jeg godt. Et c'est sûr que les langues servent de prime abord de nous faire comprendre ce qui se passe dans les têtes des autres, dans les autres pays et dans le monde. Donc pour moi, les langues, c'est pas juste une question d'aller en vacances ou de pouvoir parler avec sa grand-mère en France, mais en effet, c'est une question de comprendre de la politique européenne et mondiale. Smukt.